Glædelig jul, Maria. Jeg vil nu lige vise dig kort, hvordan man lægger tallene fra 1 til 100 sammen i Excel. Man kan starte i talrækken fra 1, 2, og ellers så bare trække det ned, så man når op til 100, lad os sige 120. Vi lægger dem sammen fra 1 til 120. Det vil jeg ikke regne ud i det her felt D104. Så skriver jeg lige med sum og markerer alle mine tal, der skal ligge sammen. Sådan. Trykker Enter, og det giver, som du kan se, korrekt 7.260. Goddag og velkommen til Excel 1. Er det dig, Stine?